Sommeren er en lidt krævende tid for vores hud. Der sker blandt andet det, at huden fortykkes, det vil sige overfladen af din hud bliver tykkere. Det gør, at den ser lidt mere læderagtig ud, og at den sådan, sidst på sommeren kan du komme til at føle, at huden har lidt flere linjer og rynker. En anden ting er, at for at beskytte mod solen, så producerer huden noget mere fedt. Plus at du bruger noget solcreme, som tilstopper dine porer. Så den kombination gør, at man får lidt mere fedtet hud. Og det er også derfor, det er så vigtigt at få en dybderens inden din ferie og efter din ferie. Om sommeren skal du også passe på med, hvad det er for nogle behandlinger, du får. Alt, der hedder frugtsyre og skrappe peelinger og sådan ting, det skal man passe lidt på med. Både på grund af pigmentforandringer, men også fordi du ødelægger lidt din huds immunforsvar, og det er et dårligt tidspunkt at gøre det på. Sommeren er faktisk det tidspunkt på året, hvor du bør få dine ansigtsbehandlinger. Det er det tidspunkt, hvor de er aller vigtigst. Så forkæl dig selv med en behandling inden din ferie. Gerne 2-3 i løbet af sommeren. Jeg har udviklet en sommerbehandling, som tilgodeser alle de her behov, huden har om sommeren, som fylder masser af fugt på, gør immunforsvaret stærk med probiotika, og som stadigvæk også piler huden og sørger for, at man ikke får den der grove overflade, men også en behandling, som renser din hud ret grundigt. Så den vil være perfekt at få både inden ferien og som sagt efter ferien. Den hedder Natural Summer Beauty, og det gør den, fordi jeg tror på, at man skal igennem en sommerferie, hvor man ikke skal bruge makeup, og hvor huden kan stråle helt naturligt. Og det må gerne have glød, men man skal også passe på strålerne. Og selvfølgelig husk din solcreme. God fornøjelse.